Hej, velkommen til den her vlog. Mit navn er Christian, og det her er Christians film. Jeg skal til LaLandia. Der skal mødes med nogle af min fars gamle studiekammerater. Han er journalist. Jeg vil bare vise, at jeg har fået den her lampe. Den er faktisk ret let. Jeg håber, I vil se med i den her vlog. Så er jeg kommet på en tankstation. Vi skal have et eller andet at spise. Hvad så? Hej alle sammen. Husk at gå ind og subscribe til min kanal. Jeg mangler nogle følgere. Hej. I dag der skal vi køre på setboard. Glem det. Hvad? Glem det. Jeg har ham her med. Hvad så? Bjergud og sej. Bjergud er meget sej. Sej en Christians film. Så er vi klar igen. Vi skal prøve at køre på sådan et. Ja, vi skal lave alle mulige mega fede ting. Vi skal danse og alt muligt pis, så det bliver fedt. Christian har aldrig prøvet det før, skal det lige siges. Vi skal nok lige prøve at lære ham det. Jeg prøver bare at gå op på det. Det er okay, det der. Ikke presse ned, ikke presse ned. Okay. Det er fucking svært. Sværere end jeg troede. Det går lidt fuck det her. Jeg tænker egentlig bare, at vi vender tilbage om en halv time, når Christian sådan kan finde ud af det her. Og bare en lille smule. Skal jeg gætte igen? Ja. Hjælp mig, han er død, fordi jeg hørte Justin Bieber. Sådan ser han ud, når han er død. Geder i LaLandia. I'm the king of the mountain! Kører inde på et casino for børn. Casino Las Vegas er inde på minigolfområdet. Tornadoen i LaLandia, den er sindssyg. Kan hjælpe mig få den her op, den er stang. Det kunne han ikke. Nu er der bare spænding. Det der skal lige nu, det er, at der er spænding. Og hun skal løfte den der. Er I klar? Er I klar alle sammen? Det sker nu. Find det, find det. Yes. Her hun gør det. Der er også storskærm, by the way. Kom nu. Løft du hun den. Det tror jeg. It is good. Det er okay. Change, chief referee, change. Vi er inde til sådan noget vægtløftningsløjse. Det er hyggeligt nok. Og det verdensmesterskaberne i vægtløftning. Eller sådan noget i den stil. Jeg går her. Jeg har ikke fået optaget så meget her i dag. Og i går. Ja, du har i det hele taget ikke fået optaget særlig meget. Nej. Men nu skal vi ind i centret. Ja, nu skal vi ind i det her LaLandia Center. Ja, det er nice. Der er sådan noget vægtløftningsting her i LaLandia. Det var dem, der gik forbi mig lige herinde for ikke så lang tid siden. Det er sygt nice, det der vandland. Det er mega fedt. Faktisk. Okay, I skal lige se noget vildt. Okay, I skal lige se noget vildt. Og så er det bare East Coast, West Coast. Så vi kommer ind i centret, hvor der er en hel masse mennesker, der spiser her ved forskellige borde, og det er vildt hyggeligt. Telefonboks. Bag mig, der er bowlinghal. Den alarm er lidt på stykker, så vi er på vej tilbage mod hytten. Hej alle sammen, husk I skal gå ind og så skal I følge min kanal, den hedder Hjalmar Larsen. Jeg mangler virkelig nogle subs. Det er overhovedet ikke fordi han har mange flere end Christians film. Det er ikke derfor. Lige meget, det skulle da lige. Christians film, han er fucking vild, så husk at subscribe til Christian. Og i morgen, der skal vi hjem fra LaLandia, så det glæder mig ikke så meget til, men det ville ellers være fedt, hvis jeg kunne være her i en uge. Vi ses i morgen.
Jeg er lige kommet hjem for ikke så lang tid siden. Klokken er 16:26. Det er søndag. Det er lidt snottet. Håber I nød vlog. Jeg er ikke optaget så meget her i Lalandia, men håber I nød den. Vi ses til en anden god gang. Nu ringer min ven.